Med os i studiet i dag har vi lektor Lisbeth Jo Larsen fra CBS, hvor vi skal beskæftige os med DONG Energys aktiesalg. Jeg vil starte med at høre, hvorfor DONG valgte at lave en aktieemission. Jamen altså det korte svar på det er, at DONG mangler penge. I 2012 havde de et katastrofalt regnskabsår, hvor den danske energivirksomhed endte med et underskud på omkring 4 milliarder kroner. Hvor meget er DONG værd i dag? Under forhandlingerne med Goldman Sachs, PFA og ATP tog man udgangspunkt i, at DONG var 31,5 milliarder kroner værd. Det var Danske Bank, der hjalp Finansministeriet med at fastsætte deres pris, og værdiansættelsen har siden mødt rigtig meget kritik fra eksperter og de forskellige personer, fordi de mener, at prisen, de har værdiansat, simpelthen er for lav. Hvad er problemet ved at sælge til Goldman Sachs? Goldman Sachs har generelt et meget blakket ry grundet finanskrisen, hvor investeringsbanken fik en voldsom bøde på 3 milliarder kroner og enorm kritik for deres arbejdsmetoder. Udover deres dårlige ry, så har DR i forbindelse med salget til DONG fået indtrykket af, at de endelige ejerskab af DONG-aktierne vil blive placeret i en række selskaber, der befinder sig i skattely. Og tak for i dag. Vi har nu fået 2 debattører ind i studiet, og velkommen til Johnny Hansen fra Rød Front og Bo Petersen fra Investeringsbanken Falster. Vi skal debattere lidt om DONG, og jeg vil starte med at stille dig et spørgsmål, Bo. Hvorfor er det en god idé, at DONG sælger aktier til en meget god pris til deres medarbejdere? Jamen, det er jo en fordel, fordi at det vil motivere medarbejderne rigtig meget til at yde deres bedste, og på den måde også effektivisere virksomheden. Ja, og så desuden vil det give et øget kapital til DONG som virksomhed. Jeg synes, det er en dårlig idé at give DONG som medarbejdere mulighed for at købe aktier, da det stadig er til statsejet virksomhed. Jeg mener generelt ikke, at DONG skal være på privatejet hænder. Johnny, hvad synes du om, at DONG skal privatiseres? Det synes jeg er en dårlig idé, da energiforsyning er vigtig for Danmark og for samfundets infrastruktur. Jeg synes, det er meget vigtigt, at de danske borgere stadig har det på statsejet hænder, så vi får mulighed for at styre, at det er en stabil, billig og grøn energiform, vi har. Og vi har tidligere set, hvordan det er gået skidt med at privatisere for eksempel TDC og lufthavnene og sådan noget, ved at sælge det til kapitalfonden. Ja, men lige i det her tilfælde, der med forsyningssikkerhed, der har vi jo set masser af andre eksempler rundt omkring i Europa, hvor det har fungeret ved at privatisere. Og desuden så er DONG i den situation, at deres økonomi den er så ringe, at vi er nødt til at få et ordentligt kapitalindskud ind for at sparke gang i økonomien. Og der mener jeg i hvert fald, at Goldman Sachs er den helt rette løsning, da de kommer med en ordentlig finansiel muskel. Og desuden så vil de kunne hive store medinvestorer med til DONG. Så står de også foran en ny børsnotering her i 2018, hvor Goldman Sachs også vil være en stor hjælp, da de jo er et af de førende virksomheder i hele verden til at gå ind til sådan en børsnotering. Så det kan jeg kun se positivt for DONG. Ja, jeg kan se, at Johnny sidder og ryster på hovedet. Har du noget at kommentere på det? Ja, jeg synes ikke, at det er godt med Goldman Sachs. Alene det, de allerede ejer, hvad er det, 19% af aktierne, og de bestemmer næsten alle de selskaber. De har fået vetoret over at styre selskabet. Og de har 1 eller 2 mand i bestyrelsen, plus nogle observatører, der sidder og styrer firmaet. Det synes jeg er skidt for vores danske energiforsyning og vores ambitioner om den grønne omstilling, vi har. Og vi skal være de førende inden for vindmølleenergi. Ja, men vi har jo ikke, staten har simpelthen været for ringe til at føre den her virksomhed frem mod den her grønne omstilling. De har, altså du kan se dårlige tal, de har kommet frem til her i seneste 2012, hvor de har haft rekord dårligt regnskab. Der vil jeg sige, der vil være skylden på VK, den tidligere VK-regering. Ja. Men det er simpelthen en dårlig ledelse gennem mange år. Men vi er nødt til at tage initiativ nu. Det mener jeg altså, at gennem den her privatisering. Jeg er enig i, at vi skal tage initiativ, men jeg mener, at det skal være staten, der gør det. Men staten har ikke kapitalet til.
Og den her grønne omstilling, den er dyr. Den kræver et ordentligt kapital, og det kan Goldman Sachs. Vi kan hæve skatter, der er mange løsninger, og jeg synes ikke, privatisering er en af dem. Bo Petersen, hvilke fordele er der ved privatisering? Ja, privatisere den? Ja. Jamen det er jo at få gang i virksomheden igen. Hvis vi skal omstille til den her grønne omstilling, som der snakker om, så kræver det kapital. Og det har staten bare ikke. Staten kan ikke finde ud af at styre den her virksomhed på en ordentlig og fornuftig måde. Så hvis vi skal tænke fremadrettet og have noget langvarigt grundstof, så er det via privatisering, så vi kan få effektiviseret den her virksomhed. Ja, jeg synes jo... Og et kort svar for dig. Ja, jeg synes, at hvis man gennemfører rød fronts politik om at hæve skatter og sørge for at få det meget stor offentlig sektor og få styr på det, så vil jeg mene, at vi har penge til at investere den kapital, der skal til i dag. Tak for det.